Tørning Å har hele 5 forskellige løb gennem elværksområdet. Her kommer en længere spændende forklaring på de 5 løb. Hvis man står oppe ved dæmningen ved Mølledammen, lige oven for trappen med telefonguide-piktogrammet, og kigger ned mod elværket, har man et godt overblik, hvor man kan fornemme alle 5 åløb. Længst til venstre finder du det første løb. Øverst op på bakken kan man se en indhegnet sluse med 2 drejehjul. Hertil løber vandet igennem en kunstig højkanal helt ude fra Mølledammen ved Tørning Mølle. Fra slusen styrter vandet hele 13 lodrette meter ned gennem et underjordisk rør til en stor turbine i elværksbygningen. Det andet løb starter ved ristene til venstre. Her løber vandet ind fra selve Mølledammen under den overdækkede betonkasse. Herfra falder det 4,5 meter ned til en lille turbine, der ligger skjult i en grå betonkasse på siden af elværket. Det tredje løb starter lige ved siden af, mellem betonmuren og den hvide mur med teglsten. Dette er det ene friløb fra Mølledammen. Nede i denne kanal kan man se 2 grønne rør. Det er åletrapper, hvor glasål kan klatre op til Mølledammen udenom turbinerne i elværket. Det fjerde løb giver den stærke brusen, man kan høre, fra vandet, der strømmer gennem fisketrappen, der ses bag 2 rækker hegn til højre. Her fosser vandet konstant ned gennem en åben sliske, der er opdelt af mange skråtstillede plader. Det giver de gydemodne havørreder mulighed for at svømme op ad fisketrappen fra trin til trin, og de små ørreder kan komme ud til havet den anden vej. Det 5. og sidste løb er længst til højre. Ved Mølledammen findes et stemmeværk, som kan kendes på det runde drejehjul. Herfra løber endnu et friløb, der under jorden fører vandet udenom elværket. Nede på græsplænen til højre for fisketrappen kan man se en stensætning med en jernrist i en betonfirkant. Prøv at gå derhen og kig og lyt. I gamle dage har der i hullet været monteret en stor skvætmølle, det vil sige en mølle med lodret akse. Alle 5 åløb samles bag elværket, hvorfra vandet fortsætter i Tørning Å via Hindemaj og Haderslev Dam, inden det ender i Haderslev Fjord. Den store og den lille turbine driver hver sin generator inde i elværksbygningen, der laver grøn strøm til det offentlige ledningsnet. Der produceres årligt ca. 400.000 kWh grøn strøm, nok til at forsyne en hel landsby med 100 boliger. Huset, der ligger mod syd, er den tidligere elværkspasserbolig. En dejlig gåtur fra Christiansdal Elværk fører langs højkanalen til Tørning Mølle, hvor man finder de kunstige søer Tørning Møllesø og Stevning Dam. Langs højkanalen kan man være heldig at se isfugl og vandstær, og på plænen ved Christiansdal opholder bjergvipstjernen sig i den lyse tid.